I dag der skal vi have lavet nogle nye bakker, kopper, med helt friske grøntsager. Jamen, kom nej. Mm, hvad skal det? Er det frø? Ja. Er det frø? Ja. Og Stefan, du er af. Hvad skal du lave? Brug pakler. Okay, brug pakler. Ja. Okay, så tager vi lige og ser, hvordan vi gør det. Hej, Stina. Hej. Hej, Stefan. Hey. Stefan, what are you doing today? Today, I make new salad. Ah, new salad. Oh. Chai chi ni lo? Chai ni lo? Chai chon. Chai chon. Okay, long du. 1, 2, 3, løm. Og det første, man gør, det er jo, man tager de her granulater her. Og laver... Fylder dem op. 3/4 fulde. Det er det, vi gør allerførst. Og vi går ligesom Christina her. Smiger det hele over det hele. Sviner det hele til. Så har vi Stefan, han er så ved at plante de her frø Annie. I de her sten her. Papa, Annie, lån en gun mig. Lån en gun mig twice. Lige under den første sten der. Ja, det er fint, Stefan. Papa. Ja. Min gun er lækker sig. Man skal sådan lige have en pincet, og så lige lade den være under det første sten. Altså sådan lige under det første lag i stenen, der skal den bare ligge. Så man lige nok ikke kan se den. Det var en slags. Og så tager vi en mere. En ny slags. Vi tager 4 planter. Ja. Jamen så, nu er vi færdige med at lægge sten og frø ned i de her bakker her. Ah, Stefan, what are you doing? I spray water. Nemlig, ja. Og så skal vi have noget vand på, og det gør man med sådan spray water, som man har her i hånden, for at kameraet må lukke den af, inden at spray water. Sådan, de lige bliver, ja, sådan at hele fronten lige bliver fugtet, så frø, det bliver fugtet, det kan begynde at spire. Lifestyle change. Nu bunker. Seksogtredivte dag. Hydro Garden. Her med Christina. Hej, Christina. Hej. Åh, solen er skarp. Solen er skarp, hva'? De er ved at være store. Jeg har selvfølgelig gået i gang med at spise. Mange af dem, jeg har fået de sidste 3 dage hver middag. Men så ser sådan en lille garden ud her, når det er. De kommer op over 30 dage, mellem 30 og 40 dage. Der er nogle enkelt få stykker på den næste hylde tilbage her. Men det er jo fint nok, at de ikke er helt fremme. Så kan man jo smide dem op ovenpå. Men i dag, der skal vi have lavet nye forsyninger. Hej, Stefan. Hej. What are you doing? I take small salad up. Oh, you take it up? Oh, let me see. Go on. Yeah. Oh, you take it up here. Wow. Okay, han tager de sidste salater fra den nederste hylde, så vi lige får gjort rent bord. De sidste 5. Og smide op i de her huller, fordi de her huller, de er jo i nogle større diameter af rør. De rør her, og de rør her, de er forskellige størrelser. Så dem heroppe, det er sidste stadie af salater, inden vi skal have et helt nyt setup. Thank you, Stefan. Bye bye. Og Christina, bye bye.
cốt. Bye bye. Wow. Hi, Stefan. What are you doing? I put salad in fresh, fresh water. Okay. Khoi yok keo. Thang mot khun. Xuống xuống. Wow. This is fresh water, right? Right? Water. Yeah. Ja, altså, de skal jo over i dævegården. De skal jo over i en salat, eller over i en frisk vand. Et frisk vandglas, som det her. Kun halvt fyldt med vand. Du må ikke komme vand op om plastikkoppen der. Det skal være sådan, så de nederste rødder, de får ild, ikke vand. Okay, Stefan, bare drak op. Christina, what are you doing? Vegetable up in water. Water. Oh. Okay. Can I? Can I see? Wow. Whoa. You're very, very good. Okay. Yeah. Very nice. It's big. It's very big. Yeah. You like? Yeah. Okay. And Stefan. Oh, Stefan, come back to you. You're very quick. Okay, maybe you can help your little sister. Oh, Stefan, can you help Christina? Okay, now we have all salad in fresh water. And we stay here 1 day, 2 days, 1 day, okay? 1 day. Okay, 1 day. Altså en dag i frisk, nyt vand, inden du begynder at spise. Så det vil sige, at i morgen, der er de her sådan, salater klar. Okay, Christina, bye bye. Godt like. Godt share. Bye bye. Og bye bye. Kaken. Okay.